Nu kommer den første, der visinspringer. Velkommen. Hej, jeg har trænet bamse her i mange år, og nu er han faktisk ved at blive rigtig dygtig. Så nu tror jeg, at han vil vise mig noget, hvad han kan. Er det ikke rigtigt? Jo. Vil du vinke? Det er godt. Så går vi i gang. Vi siger oh oh. Vi siger oh oh. Jeg smider sportstasken ned på de hvide kolde klinkerjakke op på knæen, bindesko på bagen. Ind i redskabsrummet, sæbe, oste, blå madrasser ud til grød. Musik. Og det er ikke første vælge, sidste mand, ham kan I få mig. Ham kan I da få. Nej, ham kan I da få. Lidt fedt på stedet, op med skuldre, ned med hælen, ned til kropsrytmik. 1, 2, 1, 2. 1, 2, 1, 2. Og 1, 2, 1, 2. Og det var så Frederik her. Frederik Klarso. Det var rigtig godt. Og Bamse. Ham kendte jeg. Var han ikke dygtig? Lad os lige give ham en hånd. Og velkommen til Christoffer Wagner Rasmussen. Og i dag har jeg så Bamse 2 med. Bedre hen som Mathias. Kan du lige vinke til publikum? Hej hej. Ja, hvor er det dygtigt. Og nu vil vi vise, hvor god Bamse han er. Mathias, nu har vi øvet i rigtig mange år. Og nu er han blevet en suveræn god springer. Ja, så begynder vi. Er I klar? 1, 2, 3, nu. Den første skade er sket i dag. Øj, hold da fast. Skal du ikke sige farvel? Hej hej. Hej hej. Babu, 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 babu. Mere bum. Var det lige film, vi skulle lave i dag? Nej, vi er færdige. Nej, Victor. Og så her, hej, så er det så mig, der stiller op med min Bamse. Og den hedder Sofus, og den er kendt for Fald. Den er også skuespiller jo, fordi den er med i Fald-reklamer. Ja, men det må jeg jo sige. Nu må jeg se, hvad Sofus han kan. Jeg lige ud af kameraet. Tak. Kom så, Sofus. Kan du vinke? Godt, det der. Suicide,
Som er selv kun i klæder, men ikke kunne mere. Måske de det man ser. Så kan det ikke være færdig, men hvor fører det hen? Hvis jeg fik chancen, vil jeg så gøre det kan igen. Så tænker jeg helt på igen, bøde det nye råd. Måske man blive her fået. Hvis bare man kan det sort. Hvad du er sort og noget? Ja, hvad du har gjort noget for dig i dag. Dengang, da du fik det slag. Ja, vinderen! Woo! Godt, Sofus. Hey, vinderen! Det var så Sofus. Og nu skal vi så have kåret vinderen. Hvem synes I? Kom her. Kom her til mig. Vi laver en afstemning. Og så har vi så... Og det var Mathias, der vandt! Woo! Nej, Mathias kom på andenpladsen. Men Nej, Mathias vandt! Nej, det gjorde han ikke. Nej, Så Mathias vandt! fik vi bamse! Nej, Wow! Og det er guld. Og det er guld til bamse. Det var mig, der Og vandt. det er sølv. Det er sølv til Mathias. Okay, Og- jeg tror, du har guld. Flyt dig. Jeg skal... Og det skal er se mig. Og på Vi skal se bronze. mig. Og på... Du kom på anden pladsen. Og Bamse fik en mobil. Bamse. Nej, Sofus fik en mobil. Kom, så bukker vi alle sammen. Det var så Mathias, der bukkede. Det er fint, Mathias. Og så har vi så selve Sofus. Tusind tak, tusind tak. Så der er Bamse. Så er det Bamse vinderen. Woo! Og han holder sin guldmedalje i hånden. Godt, Bamse. Woo!